Yes, og så er vi stadig ude i Hellehallen til Mælkefestival. Jeg står her med Claus Holm. Claus, hvad er det for en ret, du er i gang med? Det ved jeg ikke. Nå? Det er, altså det er ordentligt godt, men det er en improvisation. Det er madinspiration på høj plan. Jo. Det her, det er, hvad hedder det, lækker kød hernede fra Susanne Holms. Og det er vigtigt at æde sig på. Ja. Som de slagte en gang om året. Han er skide stolt af, at det ikke opstod. Ja. Så rister vi det af med nogle lokale rubeder deroverfra. Og så får den en gang mjød og lidt kirsebølle. Og så får den godt lige en gang det her. Bum. Ja. Oppe i her. Så får vi det ned. Og så får vi det her på den anden side. Så det går skide godt. Jeg tror, ja, folk er rimelig glade. Ja. Hvad er det for en smag, de skal få i mund med det der? Det her, den her smag, det er jo en smag af Hellehallen. Det er jo smag af det lokale råvarer. Ja. Og så beviser vi bare, hvor nemt det egentlig er at lave mad. Ikke? Vi kører hele tiden noget surt, noget sødt, noget salt og noget bitter ned i. Så hvis herren i huset hjemme, han skal konkurrere, hvor lang tid tager det for ham at lave den? Den her, det er, hvad har det taget? 12 minutter? Ja. Altså det er jo pandemad af mandemad, ikke? Ja. Og lige sikkert, det bliver skide godt det der. Det er bare vigtigt, at panden den hele tiden er i arbejder og i koge, ikke? Ja. Det er sådan. Ja, det er lækker mad. Ja. Så får en lige gang bord her til sidst. Er det også noget, du laver hjemme? Ja, det sker, men ikke en gang i år eller sådan noget. Det er gris. Hvad siger du? Ja, det er nakkamp. Nede over ryggen. Det er den, jeg har ikke set komme, vel? Nej, det er flot. Mandler og rubeder og dild og porter. Nøj. Det er godt, det her. Borte. Jeg er glad nok for det, eller hvad?